Du nu klikker ind på Hanne Blogs. Tusind tak for det. Det her det er vores fyrværkeri fra 2023 til 2024. I dag skal vi kigge på en hel masse fyrværkeri. Jeg har købt for 3.450 kroner. Jeg har købt for 3.840 kroner. Det resulterer simpelthen, at vi har brugt 7.290 i alt. Intet af det er sponsoreret. Vi har brugt vores egne penge på det. Det synes jeg bare lige skal vide. Vi skal gennemgå det, og måske give nogen af jer inspiration til, hvad I kan købe. Så skal vi ikke bare kaste os ud i det? Det skal vi da. Lad os gøre det. Vi kommer til at skifte hver især, men vi er nødt til at starte på en eller anden måde, så vi starter med en stensakpapir. Stensakpapir nu! Du starter. Jeg starter. Jeg må vælge et batteri, som jeg vil vise frem, eller en anden ting, ja. Det er op til mig. Yes. Jeg tænker, at vi starter simpelt ud med en klassiker. Okay. Intet mindre end Dramatic fra Harald Nyborg. Det her, det er jo et af de bedste batterier til pengene, vil jeg mene. 59 kroner. Vildt godt batteri. Viftebatteri, så det er 30 skud. 187 gram krudt i. Det har jeg lært i hovedet, fordi jeg har ikke sagt det så mange gange. 187 gram, det kan jeg også huske, ja. Og det er jo ganske udmærket. Dramatic. Altså, jeg kunne heller ikke lade være. Jeg har også købt en. Okay. Og det er fordi, jeg skal bruge den til, når jeg skal lave noget test. Ja, ja. Og det bruger den af et andet batteri. Så jeg tænker bare, vi skal gå direkte til det batteri, jeg gerne vil vise. Hvad er det for et? Det her er et batteri fra Hjem & Fix. Det hedder Airborne. Det har 206 gram krudt. Det er også et vinkel, som I kan se. Ja, ja. Det er det er en sådan basically samme størrelse som... Det er nærmest som, magen til, altså, ja. Men det er lidt bredere. Men det har heller ikke helt de samme effekter, men det er helt klart interessant. Måske enten fyre dem af samtidig, eller så tage en af hver. Det kan være, der kommer sådan en video, når vi kommer tættere på nyhedsaften. Det bliver nok ikke en video for sig selv, men, men en samlet test. En samlet test, ja. Det er tidsens tur. Skal vi ikke bare komme videre med noget Yellow Power? Det har en ny indpakning frem fra sidste år. Hvordan var det? Var det ikke mere aflangt egentlig? Og meget mere aflangt. Det her Yellow Power her, det er jo ikke et vildt batteri, men det er også fordi, nu har jeg valgt at købe meget sådan, store ting i år. Ja. Så jeg skulle også have noget småtteri, og så tænkte jeg, 89 kroner for et batteri, hvorfor ikke? Jeg kan huske sidste gang, der var indpakningen ikke så god. Der var meget fra hinanden, det er sådan, ja. Bedre nu. Jeg siger krudten på den. 136,2 gram krudt er der i det her batteri. 20 skud. Ja. Forventer ikke det vildeste, men hvorfor ikke have det, altså? Var det ikke det batteri? Jo. Væk med det. Nu er det min tur. Wow. Det her er en sniper. Det er altså ikke en heavy sniper for Fortnite, men det er noget lignende. Det er noget, der kan skyde skarpt i hvert fald. Ja. Jeg var lige i skudzonen der. Men en sniper. 28 skud. Det og så ved jeg faktisk ikke lige, hvor meget krudt der er i, men det må vi lige finde ud af. 197,4 gram krudt i det her batteri. Jeg har ikke rigtig noget forstand på, hvad det egentlig er. Jeg har bare set noget video af andre folk, og... Jeg bliver også inspireret af jeres videoer, lige så meget som I tænker, I sikkert bliver inspireret af vores videoer. Men hvor du købte det henne egentlig? Jamen på hos Hjem & Fix. Okay, men det var noget andet. Du kan se, det ligner lidt det andet Airborne batteri sådan i udseendet. Og prisen, det var 169 kroner. Du ser faktisk ikke, det er så galt. Nej, nej. Altså, fin pris. Der er jo ikke meget krudt i. Det er jo egentlig mindre batterier, men... Ja, må det ikke, det er fedt at have lidt forskelligt. Jeg tror, det bliver sjovt. Det er dig igen. Ja, men Red Power. Det samme som sidste år, bare en ny indpakning, men det er blevet meget smallere. Der var virkelig mange fejl ved det. Det blev faktisk tilbagekaldt sidste år. Jeg kan godt huske det. Og hvis I så vores nytårsaftenvideoer, eller i hvert fald min, så er der et tidspunkt, hvor vi fyrer af. Ja. Tre på en gang, og det ender med ikke at fyre op i luften. Nå, Hannibal, hvad er dit næste? Mit næste? Ja. Jeg har ikke flere. Hmm. Nå. Ej, det har jeg alligevel. Okay. Jeg har det her batteri. Det tror jeg ikke, I kender derude. Det er faktisk et helt nyt batteri. I kan ikke læse, hvad der står på det, fordi altså, det kan man ikke. Det her det er nok et batteri, som de fleste af jer kender derude. Og hvis I ikke kender det, så op jeres fyrværkerigame. Prøv lige at høre, altså, det er 249 kroner med næsten 1000 gram krudt, sådan noget 950. Jeg har slet ikke hørt andre YouTubere sige det her. 958,5 gram krudt i det her batteri. Jeg tror, det er det mest omtalende batteri, der er ude på markedet nærmest. Uden tvivl. Ja. Altså Hypnotic. Ja. Klokken 12 batteri, hvis du er under budget. Jeg synes, det er et fedt batteri. Det synes jeg også. Og jeg kan gætte mig til, når jeg sidder lige, jeg vendte mig om lige før. At synes også, at jeg kunne se noget. Kunne I se noget om bagved? Jeg kan i hvert fald godt se det. Jeg tror også, de kan. Det er jo fordi, at jeg har også har været ude og købe et, så vi har to i alt. Hvis man lige skal gå fuld firework brothers på den, så bliver man nødt til at regne krudt per krone, og det er jeg slet ikke teknisk på, så det lærer jeg lige de professionelle om. 3, 8, 4, 9, 3, 9, 7, 5, 9. Man får næsten 4 gram krudt per krone. Per 1 krone. Ja. Nok om krudt per krone. Videre til næste batteri. Jamen, vi har et batteri, der har set bedre dage. Okay. Hvad er det her? Undskyld mig. Harald Nyborg. Hvad har jeg købt? Hvad fanden er det, jeg solgte os? Altså, prøv lige at se det her. Nu falder det ud af mig. Prøv at se nu. Nej, vi skal ikke... Oh my god. Det her, det er fantastisk. Det er et batteri, som jeg gav 99 kroner for restsalg. Det kostede 129, så vidt jeg ved. Okay. Prisen taler for sig selv. Det er ødelagt, men forhåbentlig så kan det noget. Vi har to plads på bomberør. 89,85 kroner for to i... Til Hansen. Yes. Kæft, vi sagde det på samme tid. Men 5 skud med 50 gram krudt i. Ja, altså de skulle være ret store. Det er 30 mm. Ja. Det er øget 30. Sammen. Oh my god. Oh my god, det er fedt. Med guldbomber og glitter. Så er tiden til din tur. Jamen, vi skal en tur til stjernerne. Så, til stjernerne? Shooting stars. Okay. Her. 100 kroner. 100 kroner for den 99 kroner for et batteri.
Hvorfor med det? 131 gram krudt i. Det her, det var 10 sekunder. Jeg brænder 10 kroner af i sekundet. Ej, det er dumt. Hvis vi skal gå videre i Harald Nyborgs nyfyrværkeri Kosmos, så har jeg nogle ting. Okay. Et derovre. Det er godt. 7. 1. Nu når vi snakker lidt med Kosmos-batterierne, så er der 9 batterier her. Hvor meget du kan for det? 999 kroner. Oh, shit. Det er mange penge. Yeah. Jeg regnede ikke med, at det var store batterier, fordi når det er 9 batterier, får man nok ikke meget for pengene. Men det, jeg synes, det var spændende at prøve, og jeg tror også, at der er nogen, der er helt okay, fordi hvad jeg har set på noget video, fordi den er snydt lidt, men det er, at der er ret mange farver i dem. Ja. Så det er jo spændende. Og farver i fyrværkeri, i hvert fald for eksempel den blå farve, det er en af de dyreste farver. Ja. Der er tal på dem alle sammen. Vi starter lige med batteri nummer 1. Det her, det er 104 gram krudt. Og det er et 20 mm batteri, altså man kan næsten ikke tro det, fordi det er så lille, men det er det. Det står der. Ja, de er formstøbte. Det er kvalt, det her. Altså det virker faktisk ret kvalt, de er ret tunge, det er beton. Men det er jo bare fordi de er formstøbte. Nummer 2, 104 gram krudt. Nummer 3, 104 gram krudt. Nummer 4, 104 gram krudt. Nummer 5, 104 gram krudt. Nej, det er det ikke. Nej. Så kommer vi op i en, der er lidt større. Den her, der er der 185,6 gram krudt i. Det er 26 mm det her batteri. Så har vi nummer 6, og der er der 220,4 gram krudt i. Det her, det er 26 mm også. Så har vi nummer 7, der er lidt mere krudt i, det er lidt større igen. 232 gram krudt i. Det er 26 mm. 232 gram krudt i batteri nummer 8. Batteri nummer 9, samme størrelse som de andre. Det er stadig en 26 mm. 232 gram krudt. Og jeg ved ikke, om jeg ikke har læst rigtigt for de her batterier. Men står der, altså, der står jo ikke, hvad der er forskellen på dem. Så det er sådan lidt... Kan du bare sætte dem sammen, så er det compound? Et compound batteri. Et astro compound. Nu er det tidslinjens tur. Jamen lad os rejse videre til en anden galakse. 3, 2, 1. Jeg har købt bomberør og thundershot i et sortiment, der hedder sådan Cosmos igen. 299 kroner, så 300 kroner, det er ikke worth it, tror jeg. Men jeg tænkte, jeg vil prøve noget nyt, fordi jeg aldrig har haft noget space fireworks før. Space fireworks, det kommer det virkelig være vildt. Det tror jeg også. Det er sådan en flot indpakning. Ja, ja. Der er en 2'er og en 3'er, og du har det samme over dig. Ja, 2'eren der er 49,5, 3'eren der er 45 gram i. Ja, og samme i mine herovre. Så har vi 8 thundershots her. Og der er 23,5 gram i. Jeg gider ikke sådan noget her med, for at være helt ærlig. Altså, hvorfor købte du det? Fordi jeg var faktisk bare lidt i panik over, hvad jeg skulle have, og jeg ville gerne have noget småtteri, fordi jeg har købt sådan to store batterier, så sådan lidt. Køber bare det her. Det er fint nok. It is what it is. It is what it is. Det her, det er min næste batteri. Det er en booster-batteri. Okay, det har jeg ikke set. Okay, det er skægt batteri, det her. Det var en dårlig joke, det der. Men her batteriet, det er et booster-batteri fra Hjem & Fix. Og det er et formstøbt batteri igen. Ja. Yeah. Det skulle være rimelig godt, det her batteri. Der er 986,45 gram krudt i. Jeg gik faktisk to dage, før jeg fik det, fordi det var udsolgt. Ja. Og det må betyde noget, at det er et godt batteri. Så jeg håber, det er godt. Altså, jeg har aldrig set det her in action før. Så det er noget, jeg glæder mig til at se, om det sådan overhovedet kan noget, om det er fedt, eller om det er pengene værd. 99 skud. 348 kroner. Det ser jo egentlig lovende ud. Nu er der efterhånden nogen, der nok har haft øjnene lidt herovre i den her side af skærmen, men... Det tror jeg ikke på. Nå, okay. Four Seasons, det er det mit kl. 12 batteri i år. Et compound batteri med 1736,2 gram krudt i. Det er jo de fire årstider, ja. Som vi kender dem. Jeg håber, man kan opleve de fire årstider i det batteri, at der er nogle forskellige farver. Det håber jeg også. Jeg håber, det her batteri er et helt års arbejde værd. Jeg vil egentlig gerne have batteriet, men det er dyrt. Koster 1000 kroner. 1000, men det har jeg skidt mine 9 batterier. Men altså, når du har fyldt det her batteri, så har du ikke mere. Nej. Så har jeg thundershots. Mit næste. Det her de batterier, det er 30 mm Sandstorms batteri fra til Hansen. Altså man kan godt fornemme, de her rør her, de er sådan relativt store faktisk. Så det skulle være et ret fedt batteri. Batteriet koster 448 kroner, og hvis man giver en krone mere, så får man altså et til. Så hvis man kun køber et, så er man... Ja, det giver jo ikke nogen mening. Og så er en af en familiefar, der ikke ved, hvad han laver. Altså, medmindre han har været inde rigtig jyde, der har været inde og kigge på priserne. Men jeg skal bare have et. Nej. Vil du have et til? Nej. Hvad skal jeg ellers andet, nej. Nu er det altså ham her tur igen. Ja. Yeah. Jamen, vi kan hoppe videre. Hvad har du købt der her? Her har vi Antonius batteriet. Jeg er utrolig glad for, at jeg nåede at få et i år. De sidste to år har jeg prøvet at få det, men nu har jeg endelig fået det. Det her batteri koster 799 kroner, og der er 1992 gram protein, så det er nærmest 2K. Batteriet, det er altså et maskingående batteri. Altså, det går i hvert fald rimelig stærkt. Der kommer både sådan nogle haler op med noget glitter i, og så kommer der bare smæk på det her batteri. Helt vildt. Det kommer jeg til at se i min nytårsaftenblog, og nok også din. Og formentlig også Firework Brothers. Ja, ja. Fordi vi ham blogger. Skal vi nemlig holde med. Det skal vi. Og vi kommer alle sammen til at blogge nytårsaften, så der kommer altså tre vanvittigt fede videoer ud, så dem skal jeg glæde jer til. Det er min tur. Kan du hjælpe mig? Ja. Okay. Ja, tak. Nå. Så har vi mærket Grand Cru fra Harald Nyborg. Hvad er det for batteri? Det er Tornado. Okay. Det er et kæmpe festbyggeri. Er det ikke du har erfaring af? Jeg havde det her batteri sidste år, og jeg var dybt imponeret. 899 kroner for... Hvor meget er det ikke? 1890 gram. Det er jo helt vildt. Det her det er mit kl. 12 batteri, og jeg glæder mig ret meget til at fyre det af.
Forstår jeg også godt. Bare fordi jeg så det, du fyrede af sidste år. Hvis du ikke har købt det, så har jeg også købt. Tidsen jeg laver mange videoer sammen, når det er nytår, så vi vil også gerne have sådan lidt forskelligt. Præcis. Nå, Sidsen, hvad er det ikke din tur igen? Jo, det vil jeg jo... Du startede jo, så du slutter også. Ja, yeah, slutter af med manære. She take my dinero. Dinero? Ej, okay. Mit allersidste batteri, det er det her Nero fra T. Hansen. Fra T. Hansen? Jeg tror lige, du skal lige læse op på dine ting. Mit sidste batteri, det er det her Nero fra Harald Nyborg. Det koster 999 kroner. Det er fra serien Imperium. Mm-hmm. Og det skulle være fuldkommen sindssygt. Jeg glæder mig virkelig til at prøve at teste det her. Det gør jeg eddermame også. Men bliver det bliver vel ikke før nyårsaften, gør det? Nej, det bliver på nyårsaften. Ja. De tre her skal jeg med til nyårsaften, fordi jeg vil have dem i min vlog. Nem krudt, 1933 gram, så det er omkring 2K igen. Det er din tur. Der er ikke mere. Slet ikke. Eller hvad? Wow, hvad skete der? Shit, man. Det her det er mine rester. Hold da op, du har mange rester. Jeg har ikke nogen som helst rester fra sidste år. Jeg fyrede alt af. Nu ser vi godt nok, at der ikke er noget her, der var sponsoreret, men altså nu tager jeg resterne med her, fordi det er fra mit krudteltet sponsorat sidste år. Og grund til, at jeg ikke fyrede det her af, det var egentlig fordi, at det regnede af helvede til sidste år. Så tænkte jeg hellere, at jeg ville gemme det til næste år her. Jeg tror, vi laver en større test. Men lige hurtigt. Vi har Pro 1, Pro 2, Pro 3. Ja, altså vi har jo nævnt specs, fordi Hannibal har lavet en du har lavet en dedikeret video til det her jo. Ja. Så har jeg en pakke her med nogle blandede raketter og thundershots. Der er 67 raketter. Det har vi lige været ude at tælle. Og det er en blanding af Stevens Klint, Himmelbjerget, Stjerneregn, Bilkas satellitraketter. Og Stevens Klint, de springer på jorden jo, så det, dem har vi. Det var Stevens Klint. Så har vi nogle Outcast thundershots, de er faktisk også fra krudtteltet. Nu kan jeg sige, det her det var krudtet for den video her. Ja, det har været en sand fornøjelse at være med. Tak fordi du gad at være med i den her video. Selvfølgelig. Du vandt den jo. Jeg vandt den jo. Hvis I så min tidligere video, hvis I har set mit fyrværkeri, så er det fordi det her det er den femte vores fyrværkeri vi har lavet. Så vi skal finde ud af hvem der skulle lave den. Så vi har lavet det i 5 år. Den mest, ja, det er helt vildt. Det er så vildt. Ja, det er. Og den mest færre måde at afgøre det på, det var selvfølgelig Sten Saks bliver bedst ud af 3. Ja. Ja. Yes. Men jeg tænker næste år, der er det altså din. Der kommer nok de nye regler der med, at man kun må fyre fra den 31. til den 1. Og hvis det bliver sådan, så bliver det svært at lave test og sådan noget, men man kan da godt lave noget som det her. Nu prøver jeg. Kan den her video ramme 500 likes? Det kan den godt. Det bliver svært, men jeg tror godt, I kan gøre det derude. Hop ind på Tidsens kanal og se hans video også. Jeg har lavet mit fyrværkeri fra 2023-2024 derude lige nu. Det vil gøre mig rigtig glad, og der er link i beskrivelsen. Ja, subscribe dernede. Det er nemt, hurtigt og gratis. Hvorfor ikke gøre det? Altså, vi er med at sige det. Lige præcis. Vil du slutte min video af? Ja, du er på vej til at klikke ud af Hannibal Vlogs. Tusind tak for det. Det gjorde du fandme godt. Jo, tak.